har glædet mig rigtig meget til, at vi skal have den her skulptur, som hedder Fantasia, og som er lavet af ham her kunstner Flemming Holm. Den har jeg glædet mig meget til at få til at tale. Og i forberedelsen til, at vi skulle lave det her, så ringede jeg til ham og spurgte ham, sådan, hvad vil du egentlig med sådan en skulptur, spurgte jeg ham om. Og så sagde han, jamen han ville gerne have, at folk kravler igennem den. Så det har jeg tænkt mig at gøre lige om lidt. Men først så glæder jeg mig til at høre, hvad den her skulptur siger til, at jeg lige om lidt vil kravle igennem. Og det er det, vi skal høre nu. Og jeg håber, at vi kan få hul igennem til skulpturen. Er I klar? Skal vi se, om vi kan få den til at tale? Okay. Jeg skruer op for maskinen nu. Hørte du det, Kugle? Han vil kravle igennem mig. Det må han ikke. Han må ikke kravle igennem dig. Nej, det må han ikke. Vi må stoppe ham. Ja, vi må prøve at overtale ham til, at han ikke kravler igennem dig. Det duer ikke. Det ødelægger det hele for os. Du må ikke kravle igennem, Sten. Jo. Fordi den her skulptur, det er jo sådan en skulptur, som man skal kravle igennem. Det er jo det, der er hele pointen med den skulptur, det som må I er. Du ikke. Du må du ikke. Nu skal du lige høre her en gang. En gang for lang, lang tid siden, så var jeg en ensom kugle, der trillede rundt helt alene. Og så en dag, så trillede jeg ind i sten. Og så blev vi allerbedste venner, og jeg er den eneste, der er trillet igennem sten. Du skal ikke kravle igennem sten. Jeg er den eneste. Han er den eneste, der er kommet igennem hullet i mig. Du må ikke komme igennem hullet. Det er det, vi har sammen. Ja, det er noget meget stort og kostbart, vi har sammen, den oplevelse. Det skal du ikke ødelægge, så ødelægger du vores venskab. Jeg kan godt forstå, hvis I sidder og undrer jer lidt, for det er jo tydeligt, at skulpturen ikke vil have, at jeg kravler igennem. Men der skal vi så bare være opmærksom på, at den her skulptur, det er faktisk sådan en skulptur, som signalerer det modsatte af det, den vil. Så når den skulptur siger, at jeg ikke skal kravle igennem, så betyder det i virkeligheden, at jeg skal kravle igennem. Nej, jo. Du skal ikke kravle igennem, Sten. Du må ikke kravle igennem mig. Du ødelægger vores venskab. Kan I høre, hvordan skulpturen bare helt vil gerne have, at jeg lige om lidt kravler igennem? Jeg har lige sagt, du ikke skal kravle igennem, Sten. Lige præcis. Fedt, at I gerne vil have, at jeg kravler igennem. Og det har jeg glædet mig rigtig meget til. Hvordan skal vi stoppe ham, Kugle? Hvordan skal vi stoppe ham?